Den første, der er gået videre, er... Gået videre og skal sammen med Alien Beat Club om lidt synge igen om seernes stemmer. Lad os høre, hvem der stadig har chancen for at vinde X Factor 2009. Det er... Jeg får netop nu at vide, at der er 2% forskel på, hvordan stemmerne er faldet på jer. Ikke desto mindre, så er tiden inde. Alien Beat Club og Linda, det er afgørelsens øjeblik. Vi skal finde ud af, hvem danskerne har besluttet skal vinde X Factor 2009. Hele Danmark har stemt. Aldrig har det været tættere. Og her er resultatet. Vinderen af X Factor 2009 er...